Hej og velkommen til den her video, hvor jeg vil fortælle dig lidt om vandets kredsløb. Og vandets kredsløb, det er det, der gør, at det nogle gange regner, og det er også det, der gør, at vi bliver ved med at have rent drikkevand og vand, som vi kan bruge til at gå i bad. Og vandets kredsløb, det starter, når solen den skinner, og den kommer blandt andet, når den skinner på havet. Når solen den skinner på havet, så fordamper vandet. Det vil sige, at der er noget af vandet fra havet, der bliver til damp. Og når det bliver til damp, så stiger det opad, længere op i himlen. Og jo længere det her damp det kommer op, jo koldere bliver det. Så det bliver så altså kølet af, når det kommer op imod himlen. Når vandet det så bliver kølet af heroppe i himlen, jamen så er det begynder at fortætte sig. Og når vandet det fortætter sig, så betyder det, at det går fra at være damp til igen at blive ganske almindeligt vand, ligesom vi kender det. Så sætter det sig altså sammen i sådan nogle små dråber vand. Og når der er rigtig meget vand, der har sat sig sammen i sådan nogle små dråber, så bliver det faktisk til en sky. Og som vi kan se her inde i skyen, jamen, så kan vi se, så er der flere og flere små dråber vand, der sætter sig sammen. Og så til sidst, så bliver de her dråber så tunge, og så er det faktisk, at de falder ned på jorden igen. Og så er det, at det rammer os ned på jorden som regn. Men det er også det, der gør, at vi får noget rent vand ned fra oven, ned fra vores skyer, som vi så igen kan bruge til at drikke eller til at bruge, når vi går i bad. Og når vandet det først fordamper og fortætter til en sky, som blæser ind over jorden, og så dernæst falder som regn, og så igen ryger ud i havet via en flod, så er det, at vi har vandets kredsløb. Og det er altså det, der gør, at vi bliver ved med at have frisk vand inde på jorden, som blandt andet kan være i vores drikkevandsreserver nedenunder jorden. Hej hej!